Vent lige lidt, Jakob. Jeg skal lige samle mig. Jeg skal lige tænke noget. Men det skal ikke være så seriøst, det må også være lidt fjollet, ikke? Jo, men det må også være lysen op. Ja, det må godt være sådan lidt backbeat. Hej, jeg hedder Charlotte Tønder. Jeg hedder Ane, og vi vil rigtig gerne invitere dig, lige præcis dig, til vores fernisering den 18. april kl. 16 i Bredgade, inde i Bredgade 22, Galleri 22. Galleri 22 i Bredgade, hvor vi arbejder på højt tryk i øjeblikket på en ny fælles udstilling, vi skal lave, som hedder Respect Art. Og det ene er frygt, det andet er hensynsbetændelse. Tabu. Det tredje er tabu, eller at respektere tabu. Og det fjerde er, kalder vi fuck din mor en luder. Hvordan er det, vi fortolker det, og hele processen bag det. Og det glæder vi os rigtig meget til at dele med jer. Ja, vi vil lægge sådan nogle, i løbet af næste 2 måneder, så vil vi, ved ikke, det bliver dagligt, men det bliver ofte i hvert fald lægge små 20 sekunders videoer, hvor I simpelthen får lov at komme med ind i vores arbejdsproces. Ja. Og det bliver også, det kommer til at ligge på Facebook, og det kommer til at ligge på en hjemmeside, der hedder respectart.dk. Ja. Og der er simpelthen til at kommentere på vores proces, eller hvorfor går det den vej med dit maleri, og komme ind og komme med idéer, kritik, så længe den er konstruktiv. Del og synes godt om. Ja, det synes jeg også. Og så vil vi vise hen imod slutningen, hvad for et værk det drejer sig om. Og det kunne jo også godt være, Anne, at vi begge to havde et værk hver, så der var 2 gevinster. Vi glæder os. Vi glæder os mega meget. Vi ses den 18. Og det bliver sjovt. Det bliver rigtig sjovt. Mega sjovt. Og det bliver fedt. Anne, Lotte, er det ikke det der også, de der dukker? Respect Art.